er der fire mere på vej om 7-8 minutter. Så jeg har lige 7-8 minutter nu, lige kan ikke og slappe af, så det vil jeg så lige gøre. Fordi jeg får stresset det her. Så skal jeg stoppe videoen inden 65. Og så vil jeg være lystet godt nok, fordi så kan jeg se noget. Den er så åbenbart, den er gået i gang med at sprøje det hele marken igen. Det var fint nok, men det var så ikke det, der var min plan. Og vandet er ved at gøde her. Kører rundt og laver lidt mærkeligt. Og så vil ikke, så kører der ind på kanten. Så det kan en stor traktor, kan altså ikke gøre sådan noget. Så bliver lige på. Nå, jeg tror det er låst. Så den er færdig nu. Lad os lige gemme. Jeg kan ikke se, hvor vi er, men nok deroppe ved vejen. Nej, vi er hernede på langs. Så den her mark er sådan set færdig, så. Så lad os lige flytte den her op. Nej, faktisk det skal den slet ikke, fordi vi har en mark hernede. Nej, lad os lige køre over på den anden. Det kan godt være, at den anden nu er helt rundt, så den anden mark. Den store skal have en omgang gødning mere måske. Det kan vi prøve. Man kan gøde to gange, ligesom man har gødet først man pløje eller kultivere. Og så lime og så gødning, og så sår man. Når det vokser op, kan man få en gang gødning mere. Og sprøjtegift. Så hvis man venter for lang tid med at så, jamen så vokser der jo ukrudt op. Så skal man sprøjte inden to gange nærmest for. Man sprøjter inden man sover nærmest, og så sover man noget, og så kommer det udbrudt endnu en gang. Men altså, man kan ikke nå det mark. De marker er så store her. Det tager så lang tid, timer, at gøre dem klar. Man kan ikke nå og gøre det. Så skal man også nogle kæmpe redskaber. Nej, det kommer lige skulle sprøjte en gang mere her. Så jeg kan ikke se noget, fordi der er mørkt. Ja, hvad står der? Der står fertilize 50%. Så det burde man nok kunne gøre.
Det er ikke sikkert. Det er et stort marked, det tager altså lang tid. Og jeg startede og... Jeg startede for langt inden, den rækker kun 8 meter. Så den drejer garanteret til højre, så går den stå, eller drejer den til venstre og støder ind i den der. Det er den første, den gør, den drejer til venstre og støder ind i den der. Eller drejer til højre og kører ind i et træ. Så du skal også stoppe 56 minutter, du skal starte og danne kæmmer. Så vi til det her nu. Så skal vi starte danne kæmmer. Skifte kamera her. Det passer med, at der er fire dele på det her. Der bliver lys om lidt, så man kan se, ikke se noget nu. Der er lys i min stue, og der er mørkt tidlig morgen, så jeg kan ikke se noget. Og der er også modlys udenfor på mit kamera, så det er sådan ekstra irriterende. Lys. Gør noget, når lige skruer på den måde. Det er sådan skruet ned. Det er bundet. Der er stadig kommer fra mit, der kommer fra mit, mit forværs. Det må bare lige være på nu. Det er jeg så at komme videre og stoppe den her video. Så der er en masse modlys nu, fordi det kommer ind der i kameraet her. Så blænderen står helt bekendt. Jeg er nødt til at stoppe nu, og så vil jeg uploade det her.